man ser jo også kvinder, der engang imellem dårligt kan gå, fordi de er så pyntet, som de ja, eller dårligt kan smile, måske. Ja, også, ja. Hvad er det, der gør, at vi føler os tiltrukket af nogen eller noget? Så jeg ved ikke, om det er bare håbløst. Jeg tror bare, jeg skal være single resten af det. Det tror jeg ikke. Jeg kan nu også godt høre smilet. Det kan man godt høre i stemmen. Altså, det kan man ikke skjule. Er det fysik? Erfaringen siger, at når man slipper noget, så falder det i reglen nedad. Er det ønsket om artens overlevelse? Eller er det noget helt andet, der afgør, hvem vi føler os tiltrukket af? Jeg kan ikke leve uden dig. Du har de smukkeste haleferier, jeg nogensinde har set. Er det ikke cirka sådan, fasaner tænker, når de falder for hinanden? Mød en fysiker, en kryptozoolog, en blind mand og to rumbadansere, og bliv klogere på tiltrækningens mange aspekter, når Anne Absalonsen har gæster i Livsvalg. Og nogle gange er det altså ikke lige nemt at falde for de typer, fordi at jeg kommer til at tage så meget om i min rygsæk, ikke?